Gud, hvor hende der dame sidder og stiger på mig. Er hun lesbisk? Jeg ser også meget godt ud i dag. Kan vide, om hun er modelskarp på udkig. Det kunne hun faktisk godt være. Selvfølgelig, det er hun sgu da. Pis, jeg skulle have taget den gannekjole på i dag. Tænk, at det skulle være i dag, jeg blev opdaget. Kan vide, at jeg skal tage løn? Nu tager 2017 en vild drejning. Vent lidt. Vil jeg overhovedet arbejde som model? Er det udfordrende nok til en som mig? Jo, jeg kan måske arbejde som model et par år, og så åbne mit eget firma bagefter og skabe et brand. Husk at vise, du kan smejse, Sara. Så for satan, nu kommer hun. Husk, at du kan arbejde alle uger, undtagen uge 7, hvor du er på skiferie. Jeg kan godt. Alle dage, undtagen uge 7. Der kan jeg ikke. Hvad? Du stiger bare virkelig meget på mig. Er du okay? Har du brug for hjælp til eller noget, eller? Nej. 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 Er det godt? Okay. Okay, det var lidt mærkeligt. Er hun måske i gang med at prøve mig af? Måske er hun i virkeligheden skuespiller, Kaster? Ej, skuespiller er også bare meget mere mig. Måske kan jeg skifære i uge 7 også rykkes.